Velkommen til. Det er André fra basketkort.dk. Jeg har fået tilsendt en lille samling. Sådan her. Som ser sådan her ud. På to mapper. Jeg ved sådan set ikke, hvad der er i af kort. Jeg har slet ikke set. Jeg har set et par billeder, men ikke det vilde. Vi må lige se, hvad der er i. Jeg åbner lige op stille og roligt. Tjekker det ud her. Undskyld. Jeg har selvfølgelig sleeves klar og toploaders, hvis det bliver nødvendigt. Sikker på det hedder. Shaquille O'Neal. Som sagt, jeg køber og sælger bare sport på privat. Køber samlinger derude også. Så må endelig se til, hvis I har nogle samlinger i bag med. Så har de en sluk vand. Undskyld. Ja. Skal vi lige køre en gang. Første mappe. Der kan være alt eller intet i det her, hvad jeg ved at sige. Jeg ved det jo ikke. Det er et basekort der. Ikke noget. Jeg beklager, hvis der er lidt bilsøj i baggrunden, men det er 28 grader, og vinduet er åbent selvfølgelig. Vi kører videre stille og roligt igen. Der er noget upper deck. Der er noget Kevin Garnett der. Umiddelbart fine kort. Det kan godt se ud, som om kortene er røget direkte i... undskyld, i lommer. Dengang. Ikke noget. Kevin Garnett indtil videre. David Robinson. Dean. Reggie Miller. Reggie. Kibo. Stewart. Her er Kevin Garnett igen. Gemmer jeg. PC. Ikke noget. Kommer vi over til lidt insert her, hvad vil jeg sige. Du er sej, hvis der var lidt. Karl Malone der i James. Kører videre her. Rodman. Ikke noget. Endnu. Du er fedt, hvis der lige var en Kobe Bryant fra 96. I tops. Ikke noget. Dik. Anthony Hardaway. En enkelt Jordan der. God, skarp kvalitet. Ja. Videre. Todd. Byrne. Ikke noget. Hvad har vi her? Det var ikke noget. Ding. Nej, der var ikke... en enkelt Jordan base og to Kevin Garnett base. Lige hvad jeg kunne se i den her map her. Ikke det store her. Vi prøver næste map. Der er vel en 10 sider. Bum bum. Vi kigger. Det er smukt at sige der. Der er en Tyrone Hill i gold. Middleham. Oh, Ray Allen i noget Fleur Showcase. Ja. Port Expects. Ikke noget. Karl Malone. Karl Malone. Sean Kemp. Ikke noget. Det kan det ikke. Eddie Jones. Clyde Dexler i EX. Og det hedder en Jordan eller et eller andet. Oh, Charles Barkley. Det er noget Bowman's Best. Ganske almindelig base.
Og så har der stået refractor her, for at sige. Så der også er en refractor overflade. Larry Johnson, Tim Hardaway, Larry Bird, Bo O'Neill. Ikke noget vildt. Ikke noget sindssygt. Så kører vi videre her. Scottie Pippen, Vin Baker. Ikke noget checklist. Jason Kidd her. Oh, Stardate. Den skal vi lige tjekke ud. På tomme sider. Her der har vi en Cavaliers. En Stardate med Tony Battle. Fin kvalitet, fin kvalitet. Umiddelbart ikke, skal vi lige tage den her. Det er lige slevet selvfølgelig. Ellers ikke, det er ikke noget sindssygt af værdi det her, hvad ved jeg sige. Men altså, man kan ikke være lige heldig hver gang. Bum. En startdate fra EX. Vi tjekker ned. Toploader også. Men det var umiddelbart det. Jamal Mashburn. Ikke noget sindsoprivende her desværre. I den her lille samling. Men det var et kig værd, vil jeg sige. Altså, det var ikke forgæves som sådan. Så super fedt. Og tak til ham, der sendte samlingen til mig. Det skal du have tak for. Så ja. Men det var umiddelbart alt herfra. André fra basketkort.dk. Det var fedt, I gad at kigge med. Og der kommer mere ind på siden. Vi ses. Hej.